Hej. Går det bedre? Jeg har lægget med i børnene. Jeg ser jo, at der kommer nye venner. Hvad er det for? Jeg vet ikke, hvad det er med mig. Det er bare... Jeg skal hjælpe dig. Herre, fjerne dette fra meg. Frels meg fra disse tankene. Dette går ikke. Det her, det handler om noe som er mye større enn oss. Ya no voy a ir a tal modo.